Hej, i dag er det anden påskedag. Det er mandag. Vi skal så karse. Jesu venner fortæller videre til andre, at Jesus lever. Flere og flere får det at vide. Man kan sige, at det vokser. Karsefrøet betyder her, at man fortæller om Jesus. Når karsefrøet vokser, betyder det, at flere hører om Jesus. Du skal bruge mælkekarton, tom og ren, saks, vat, vand, karsefrø, papir, blyant, lineal, farver, tape. Sådan gør du. Klip bunden af mælkekartonen, ca. 3 cm. Klip en strimmel på 3 cm af papiret. Brug hele papirets længde. Farv strimlen. Sæt den fast med tape rundt om mælkekartonen. Læg vat i og hæld vand over. Så karsefrø. Vente, vente, vente. Hæld lidt vand i hver anden dag. Vent mere. Nu kan det spises.